for helvede med rusten. Filmer jeg. Okay. Så rammer vi ind på balleren. Hvor så? Okay, sådan. Kasteral. Nå, jeg siger til. Okay. Nu kastrerer vi her el. Her er det. Nu skal det steriliseres. Værsgo. Man skal først amputere det. Amputering. Ej, Bøjmod. Hallo, lad nu mig gøre det, mand. Prøv lige. Nej. Du gør det langsomt, mand. Prøv lige. Hold lige Elens hoved. Prøv lige, ellers så river jeg ham bare af. Ja, hold hovedet, ikke? For helvede, Tom. Altså. Ej, den bløder, mand. Jeg er ikke særlig god til at være sårbar. Så kunne man spørge hævden af. Jeg skal ikke restaureres, mand. Der er lige den så mod vores kont. Tor, så bare riv det andet ben af. Kan han det? Ja, det kunne man også. Nej. Han skal beholde den ene arm. Ja, okay. Det synes jeg. Men nu skal vi lige sætte ham fast. Ikke for han skal faktisk restaureres. Det var det, han betalte for. Han betalte for at blive kastreret, men så blev han også lige... mistede han også lige sin ben og hans Kæft, det ser godt ud, mand. Ja. Nu skal Dr. Thomsen lige lave et lille indgreb på dig. Ja, gør du det bare. Og så det der hovedet fast. Ja, okay. Så snart fast. Sådan her. Spændende. Sådan. Skal vi lige. Ja, nu er men du kan ikke finde ud af det, Dr. Thomsen. Pas på. Lad være med at tage højere. Okay. Du har overhovedet været en spotte. Nej, er der en kniv han Det er et ikke eller engang andet dreng, det der. Det er en pige. Der er jo en lille. Ja, det er du ret i, Dr. Thomsen. Der er ingen liller. Er der ikke noget brandbart herinde? Nej, okay. Brandbart! Ja. Okay. Hvad fanden har du jeg tænkt tror, dig, jeg Knits? tror, vi har en økse et eller andet sted. No, helt serious. Ja, Tor, Kan du huske den her? Den her ting. Den kan du sgu... Nå, jeg er vild, men det kan jeg også huske. Her, som du kan slå med. Den her. Den kan du slå med. Her, kom nu. Det er lige meget, hvordan den bliver koncentreret. Kaos. For fanden. Der er det ikke også sikkert. Nå, så går det snart af, mand. Tor, seriøst, lad være. Okay. Så er det jo. Sådan mig. Så går vi ud af ham. Er I klar? Jeg smager en gammel. Det er lige sådan en fed kylling. Se sgu da ikke. Han kan ikke minde, den skulle have siddet her. Så fik vi konstateret, at det var en dreng. Men han skulle jo faktisk også Ja, det kastreres. gemte sig bare. Du kunne også bruge den her til at kastrere med. Det kunne godt lide at tænke på noget før. Okay. Det kan også ske, at det ikke overlever med. Ja, det er lidt lige meget. Han blev kastreret. Sådan. Som jeg også kan se, at han blev kastreret, ikke? Men skal jeg ikke også holde i øren? Så laver vi hul i Jeg skal øren. også hakke lidt med en hårdvis. Det gør det bare. Ja. Så er der hul i øren på min støj. Hvilken del af ham er det, der lever? Det var med i køkkenet. Jeg fandt lavet. Filmer du op i luften? Christian, filmer du i luften? Nej, sgu. Promo. Okay, Så tager vi lige hovedet her. så spiser vi det. Vi skal alle til aftensmad. Eller Thomsen. Nej, så kan vi bare lige. Det var sgu da ikke sødt gjort, mand. Det er sgu da synd for den. Nu er det en hund. Ja, det er en hund. Det er en hund. Nogen, der har kæften bag. Ja, jeg laver en armbrød. Jeg fik et ordentligt hoved. En armbrød. En armbryder. Det er sådan. Vi også ørerne af den. Ad på sin hardeller. Nej, vi har faktisk ikke det øre, der er hul i. Hvad for net er der hul i? Det er det her. Du kan rive det. Christian, du kan rive højre øre. Du må rive højre øre. For helvede, Christian. Riv. Ej. Filmer du lige øjet? Så vil jeg rive højre øre. Hej. For fanden da. Det smager af lort. Kæft, Kan jeg men sgu den ikke? er slem, den her armrødder. Tor. Skal jeg prøve at rive nu? Okay.
Ja. Kom nu, Christoffer. Så. Sav det. Jeg er ikke fandme ikke tryg ved at holde den Så der. holder jeg fandme. Husk nu, den anden arm, den må ikke komme væk. Nemlig. Jeg skal have en arm tilbage. Mester L skal aflives. Aflivning om det. SA. Ja, han får en SA. Han får en SA. Han får en SA. Samfundelig. Samfundstjenestelig aflivning. Trofæ, Christian. Nej. Nej. Au, en arm, der har gjort det til arm helt slattende. Okay, vi bliver nødt til at gemme lyd.